hjælper vi. Men... Holdt! Der er noget, jeg gerne vil vise dig. Okay, hvad er det? Jeg vil prøve at få din hund til at forsvinde. Det tror jeg ikke på. Bevis det. Okay, så skal jeg nok bevise det. Aha! Og nu? Det tror jeg overhovedet ikke på, at du kan gøre det der. Bevis det. Okay, så skal jeg nok bevise det. Hokus pokus, jeg får nu din hund til at forsvinde. Hvor er min hund hen? Hvad fanden har du gjort? Fucking nok. Forsvinde. Så du kunne finde ud af det. Så vend tilbage, eller så giver jeg nogle slag. Okay, det skal jeg nok. Du må ikke tæve mig. Okay. Godt. Okay, hokus pokus, jeg tror nu din hund tilbage. Kom her. Dejligt.